Jeg står her med Bertil jo, og jeg som der kender ham ved jo godt, at han har en hel masse issues, og en hel bunke af dem, ikke? Ressourceforsvar, trak sig med ondt over, og havde det med mennesker, med hunde og alt muligt andet. Han kan heller ikke ræse, og nu står jeg sådan set hos en hundefrisør. Hvad fanden er det for noget? Jo, men prøv at høre her. Vi har jo en lille Zeppelin, som nogle af jer også kender, den lille gravhund, og det var altså tid til, at han skulle klippes i dag. Så nu har jeg altså taget Bertil med hernede til Maria. Hej Maria. Hej. Du kan lige sige hej til folk derude. Maria, hun kommer fra Valø og har den bløde pot. Og hende kan man altså finde ind på Facebook også. Det er hende, vi bruger, når det er, at vi får klippet hund. Ja. Hun har fået fornøjelsen af at kigge lidt på ham her. Og hvorfor har vi egentlig taget Bertil med? Det har jeg, fordi at I kan godt se hans øjne her. Eller, det kan I nok ikke. Det kan jeg heller ikke. Og det irriterer mig lidt. Det er jo ikke, fordi han skal have den helt store klip. Jeg vil egentlig bare godt her have klippet ham rundt om øjnene. Ja. Og det handler om, det er, at så kan vi kommunikere. Fordi vi kan ikke, det er så super svært at kommunikere, når det er, at vi ikke kan læse hinandens øjne. Og det er det, der er så super vigtigt for mig, at jeg kan se på afstanden. Hvordan har du det? Fordi alt afspejler sig i øjnene. Maria, du kender hans issues. Ja. Har du mod på det? Ja, anyway. Prøver. Vi prøver. Og se, hvordan det er. Og han har jo hilst på dig nede på gulvet, og han har også stået på bordet, så han har prøvet det. Ja. At se, hvad det er. Ja. Det skal jeg lige sige til jer andre. Så nu sætter jeg ham herop. Lige så stille og roligt. Det er godt dreng. Ja, det er godt dreng. Og hvad er det så, det gør? Så giver du ham sådan en javtus på, gør du ikke? Ja, den her på for, ja. For det første ikke at falde ned af bordet. Ja, det er meget smart. Ja, for det andet, så skal vi jo også lige kunne have lidt styr på, hvad han har gang i. Det er godt dreng. Sådan der. Og vi har selvfølgelig taget godbidder med. Du arbejder ikke så meget med godbidder, det ved jeg godt. Ja. Fordi så kommer man til at belønne den dårlige adfærd, som du siger sådan en gang imellem. Ikke? Men her er det altså bare meget godt. Ja. Og jeg vil gerne bruge det, fordi han er til købs. Ja. Han er til købs, og du kan altid lige købe ham, du ved, for... Ja. Og man kan også bare få godbidder bare for at være her. Ikke? Ja. Det må han gerne, fordi det, han skal have en god oplevelse. Ja. Og jeg kan lugte, lille dreng, at du har også en god oplevelse. Men det er den anden ende. Ja. Det kan I så ikke. Den fornøjelse har I ikke derude. Der er ikke noget der. Nej, men det har vi. Så den arbejder vi altså også i. Så det, jeg egentlig godt vil, det er, at jeg vil egentlig godt lige have et par briller på ham, ikke? Ja. Så jeg kan se noget. Ja, så jeg kan se øjnene, ja. Godt, men som jeg også har sagt til dig, det er, jeg starter jo som regel altid med at klippe krop og ben. Så normalvis så klipper vi hovedet til sidst. Ja. Men nu er det jo ikke, nu har jeg jo ikke fået lov af hans mor og far at få ham klippet og ting og sager. Nej, så det holder vi os fra. Men det her, det er altså bare for øjnene, sådan så at, og vi skal nok gøre det så pænt som muligt, så det hænger sammen. Det prøver vi. Ja, vi prøver at gøre det, så det hænger sammen, så det, man ikke, det, vi gør. Så han ikke kommer ud som brille, ikke? Ja. Du ved, men at jeg kan se øjnene, så vi kan kommunikere. Og vi gør det. Så I andre, I kan jo prøve at se, hvordan det går. Og det er noget med, at du holder ham i skægget eller sådan noget, ja, det gør jeg. Det gør jeg simpelthen for at se lige, hvad han siger til kampen. Jeg må gerne lige snuse til den. Selvfølgelig. Jeg holder ham her nede i skægget. Nede i fipskægget. Ja, sådan her. Både for at have hele hovedet fri, så jeg bedre kan se, hvad jeg laver. Det er jo lidt, og så kan han heller ikke vide. Og så er det også svært for ham i hvert fald at vide, ikke? Ja. Der kan nå at få fjernet. Præcis. Ja. Så det er godt for begge to, så man kan slippe at sige, så er det. Og jeg kan jo bare mærke, på Bertil, at han har det jo godt med, at jeg også er her. Ja, fordi det er jeg også. Ja, det har du da også. Godt. Han læner sig utrolig meget op af mig jo. Ja. Og det er jo vigtigt, at den tryghed også er der. Mm. Nu her. At jeg egentlig ikke bare afleverer, og så siger jeg det. Ja, jeg synes, det er fint nok, hvis du så bare lige nusser ham lidt. Jeg holder ham bare i skægget. Og så nuller jeg ham lidt her. Bare lige for lige så, hvad sker der, når jeg begynder at nulle ham heroppe ved øjnene, ikke? Hvis han ikke kan lide at blive ræst, så kan man godt bruge fingrene rigtig meget til lige at få løftet hårene her ved øjnene, ikke? Han får lige lov at se, hvad jeg, når nu han har det der, han får lige lov at se, hvad jeg... Ja, det er godt. Sådan, jeg ved godt, at vi er ude på noget. Det er jo sådan tydeligt. Det ved han jo godt. Ja. Det er fint. Sådan det her. Og han kunne heller ikke lide at blive ret, skulle jeg lige hilse dig at sige. Men det går. Men du er jo også professionel, du ved jo. Ja. Du ved jo, hvad du skal gøre, hvordan du skal holde og få roen. Ja. Og egentlig lave ingenting ud af det. Faktisk også. Lidt. Altså, så. Lidt. Mit job er jo kun, at han får lige lov at snuse, og jeg er her. Han får lige... trygheden i det. Så derfor tager jeg mine fingre frem til hans næse en gang imellem, så han slet ikke er i tvivl om, at jeg har stadigvæk skat. Ja. Det er godt, dreng.
Og jeg tager hovedet lidt ned. Det går, kameraet må flytte sig lidt, hvis jeg er i vejen. Men, fordi det er vigtigere, at det er, at han kan se mig, og han kan mærke, at jeg er her. Mm. Sådan, dreng. Det bliver helt fint. Kan vi se altså, hinanden? Umiddelbart vil jeg sige. Altså, så er han, han gør det jo fint. Det er roligt. Altså, der er ikke... Gør han det ikke fint? Ja. Sådan. Det er godt, dreng. Det er fint nok, at man lige prøver sådan, at se, om man kan få hende til at give slip. Ikke? Men jeg slipper ham ikke. Altså, nej, nej. Det er simpelthen for, at ligesom, han skal helst ikke have lov til jo, ligesom at bestemme i den her... I den her fase. Nej, nej, nej. Altså, der... det er jo, han er jo også en hund. Sådan en slags hund her skal jo klippes tredje, altså, fjerde måneder. Han skulle nok ikke klippes i hvert fald hver tredje måned. Ikke? Ja. Så det er jo fire gange om året. Ja, altså. Det er det. Også fordi han har sådan lidt... Altså, han har rigtig, rigtig meget pels, ikke? Og hvis man så synes, det er lidt svært at ræge ham også, så går det jo hurtigt bananas. Ja, fordi de får så de får her... filter, ja, og tit om ved halen. Ja. Og det er ja, jo det, der... mange steder, ikke også? Ja. Altså, og det er jo bare med, og det er jo bare med til at fremme den dårlige adfærd. Fordi så gør det jo ondt, når vi så, hvad hedder det, ræger og alt det her, ikke? Jeg har faktisk haft ham i bad i går. Ja. Altså, også på grund af, at han har alt det her, så når de prutter, så er der også noget prut, ja, der sidder fast en gang imellem. Hvad så, dreng, er det helt? At der sidder noget prut en gang imellem, og det, jamen, det tog vi så i går, og så tog jeg ham i bad, og det synes han egentlig var meget fedt. Ja. Og så tørrer han i øvrigt lynhurtigt. Ja, det er dejligt. Ja, og han kunne godt lide det, så det var dejligt nok. Ja. Men det er simpelthen sådan der, som jeg lige fik gjort, der for at hæve pandehåret lidt frem efter, ikke? Ja. Og så få klippet lige for øjnene. Så nu kan vi se ham. Den her pæne bue. Kan I se ham derude? Kan du få et profilbillede af ham? Ja. Hvis han lige står her, så hvis du kommer herover. Hvad så, dreng? Kan du lige sige hej til dem derude? Hva? Og jeg håber, at jeg har tilgivet mor og far. Ja, sådan det her. Vi kan godt lige rette lidt til. Er du dygtig? Det er han. Så nu kan man jo se hans øjne, ikke? Nu kan man jo se, hvad for en sindstilstand han er i. Han kan fortælle en hel masse med de her øjne, hvordan han har det og hvordan han ikke har det. Og det er altså rigtig, rigtig rart, når vi skal træne hund, at vi kan, se, hvordan har samarbejdspartneren det i det her, ikke? Nu tager han det meget mere roligt, når du... Fuldstændig. Ja, det er fint, det er dejligt. Ikke noget. Så klipper jeg det så tæt til, som jeg kan, ikke? Så der går lidt længere tid. Ja, ja, præcis. Jeg håber altså, mor og far, at vi bliver tilgivet af det her, ikke? Det er... Det var Henriks idé. Ja, ja, det var det. Fordi at Sepp skulle klippe sig alligevel, så siger vi, ved du hvad, nu tager vi bær til med. Det er godt, dreng. Sådan det her. Ikke? Og det skal man selvfølgelig have noget for. Værsgo, skat. Sådan det. Er du færdig med? Ja, jeg synes det. Hvis du er tilfreds, så er jeg også tilfreds. Prøv at høre, så længe jeg kan se hans øjne, og det kunne jeg. Så se, hvordan tager du den her op? Der er sådan en klik-op-system her. Hvad så, skat? Var det godt, dreng? Ja, det var godt, skat. Sådan der. Så kom her ned. Ja. Sådan der. Så skal man rose, så har gået videre. Det skal man. Så får man. Ja. Og husk lige, at for 6 dage siden, da han kom, der havde han det jo altså også lidt svært med mennesker, der er sådan lige. Så. Hvad så, dreng? Så Maria, tak for hjælpen. Og hvis der er andre, der vil klippes, skulle jeg til at sige, eller har en hund, så er det den glade pote. Var det sådan, det var? Den bløde pote. Ja, men jeg er også glad. Ja, den bløde pote. Inde på Facebook, der kan man finde Maria Kosmos. Ja. Yes. Og det må se. Ja, Kosmos. Kosmos må se. Så det er det. Det var bare lige en hurtig en om Bertil. Så kan vi arbejde videre. Så god dag til jer andre derude. Så dreng, hvad så dreng. Vi får rent en hale der. Det er godt.